Broen Maja Fjord, det er en organisation, der opstarter sådan ud fra Broen Danmark, og vi støtter udsatte børn med at betale kontingent til deres fritidsaktiviteter og så tilskud til udstyr. Kan man sige lidt om, hvilke aktiviteter de her donationer I modtager, de går til? Altså, det er jo klart, at det er, altså, det er jo vores gængse, hvad hedder det, håndbold og fodbold, badminton, men vi har masser, der går til ridning, til BMX, spejder, altså det er alle mulige fritidsaktiviteter. Og de er fordelt sådan ud over kommunen, men vi har rigtig mange børn, der spiller fodbold i HIK blandt andet. Kan man sige lidt om, hvilke familier det sådan primært er, I hjælper? Altså det er jo det er de altså socialt udsatte, hvor man kan sige, at altså, vi får henvendelser fra, hvad hedder det, fra lærere, pædagoger og socialrådgiver, der kender de her familier, der ved, at de har det svært. Det kan være, fordi der er misbrug i familien, det kan være, fordi man er blevet, hvad hedder det, man er blevet enig forsørger og har flere børn. Og, altså der kan være flere grunde til, at de her børn eller forældre ikke har mulighed for at hjælpe deres børn. Og det er der, vi går ind. Og vores baggrund er jo, at det er så vigtigt for børn at have et socialt netværk. Og det er derfor, vi går ind og hjælper. Kan du prøve at sige lidt mere om betydningen af det arbejde, I gør, altså for børnene? Altså det er simpelthen, de her udsatte børn, de kan nogle gange blive isoleret. Fordi hvis ikke du kan deltage i en aktivitet, så trækker de sig lidt ind i sig selv. Og hjem i familien, og de har måske endnu mere behov end alle os andre for at komme ud, komme lidt hjemmefra, få et pusterum. Og det løfter nogle børn op til at få et selvværd, til, som også jo betyder noget for dem i deres fremtid, i deres voksenliv. Så det er rigtig afgørende, at man deltager i nogle fritidsaktiviteter, hvor man får det her sociale netværk, som måske også kan være med til at bryde den sociale arv for mange vedkommende.